et ønske helt fra starten af, at vi fik en udstilling, som kunne retfærdiggøre, at vi både dækkede fiskeriet og søfarten. Men i de første mange, mange år, jamen, der havde vi en permanent eller en fast fiskeriudstilling, men vi havde ikke nogen permanent basisudstilling om søfarten. Søfarten blev formidlet i form af særudstillinger. Men i 1999, der lykkedes det som sagt at få etableret den her nye museumsbygning, hvor søfartsudstillingslokale blev en vigtig del. Og der åbnede vi så faktisk ved Hans Kongelige Højhed Prins Henrik i 1999 udstillingen fra Vadehav og Verdenshav. Vadehavet gennem 50 generationer. Og vi simpelthen fortalte historien helt tilbage fra Ribes storhedstid i vikingetiden op i middelalderen og til valfangerne fra Rømø og Fanø sejlskibene storhedstid og op til Esbjerg Havn i nutiden. Fordi man kan sige, alle de udviklinger, de har jo det til fælles, at de alle sammen har sejlet ud og ind gennem Grådyb.